Så er det vel søndag? Åh ja. Det regner igen. Og det er sådan på en måde lidt træls, fordi at nu er det jo meningen i dag, at jeg skulle have pillet med de der store kryds, som jeg plejer til at stå der. Og det var så meningen, at jeg skulle lige have dem udenfor, og så lægge dem op på min trailer, så jeg kunne save lidt i dem og bore nogle huller og sådan lidt. Men det kan jeg altså ikke gøre, når det regner sådan. Men så må jeg så se, om jeg kan rode mig ud i noget andet. Og der er masser at rode sig ud i, fordi herinde der roder det helt vildt nu. Alt for meget, så nu mens jeg går og venter på, at det forhåbentlig holder op med at regne på et eller andet tidspunkt, så man kan lege med det der. Så skal jeg have ryddet op i noget af mit skravl, som er til at stå her, fordi i hvert fald henne den der ende her på porten, jeg skal have ryddet op, fordi at, nu står der sådan en masse kasser her, som er lidt på vej til genbrugspladsen, og der står også noget heroppe, og der står også noget heroppe, så det skal jeg pakke sammen rigtig godt, så at jeg måske kan få det smidt ud bag bilen. Og det vigtigste, jeg skal gøre lige nu, det er, at jeg skal have fundet en sæk til at smide en masse affald i. Og nu kan jeg så få ryddet op i alle mine sjove ting og sager, sådan at jeg forhåbentlig kan finde alle mine ting. For eksempel den her murske, som at jeg har savnet i meget længe. Som jeg så fandt ned i legehuset i går, fordi at velhjemmet ikke vidste nok måske lånte den på et eller andet tidspunkt til at gøre deres kaninbur rene med. Ja. Gad vide, om det også måske er der, at min tapetbørste er blevet af. Hey! Se det her! Ha! Der var en rundsav nede under alt mit lort her. Og nu er jeg så lige kommet til at kigge på en ting, fordi at da jeg reparerede tag på rivehuset, så havde jeg lige husket at glemme, at der næsten ikke er skruer tilbage i den her kasse med 4x40 mm spønskruer. Så nu skal jeg lige have lavet noget research for at se, om jeg har nogle flere af dem der, fordi at, jeg skal snart bruge en hel stak af dem, tror jeg. Så kunne det måske være, at jeg lige skulle sortere op i nogle af alle mine andre skruer også. Og en anden ting, som måske også skulle gøre nu, når jeg alligevel bare går og jogger mig selv lidt over fødderne der. Det kunne jo være, at jeg skulle se, om jeg kunne få sat den her nye klinge her i min gearingssav. Og så ligger der nogle hyldeknægte der. To forskellige størrelser. Men jeg ved, at jeg har nogle flere et eller andet sted, som skal jeg lige have fundet, eller jeg ved, hvor de er henne, så de kan blive lagt på hylden for diverse hyldeknægte. Ja, efter min middagspause, så fik jeg lige fundet nogle flere af de der hyldeknægte. Nu har jeg 6 til at lægge her, som faktisk er manen til de to andre, som ligger her. Og så kommer man lige til at tænke på noget andet. Og det er så der igen der med, at man går og gemmer en masse sjove ting og sager. Nogle gange er det skidt, og nogle gange så er det godt, fordi at nogle gange så har man bare en masse lort til at lægge, men andre gange så lige pludselig ender man med, at man har en hel masse af noget. Fordi at hen i den anden ende af værkstedet har jeg snart i meget, meget længe haft nogle hylder til at lægge, som at Anne hun byttede for et eller andet på et eller andet tidspunkt. Nu kan jeg ikke huske, hvad det var, men det er så også lige meget sådan nogle hårdtræshylder. Og nu står de her. Au! Se de her. Der sidder sådan nogle hyldeknægte. Lige nøjagtigt med ind til de andre. Der er 6 stykker af dem. Den ene af dem har sådan nok haft sådan lidt hårdt liv på et tidspunkt, fordi den er bøjet lidt. Og så tror jeg måske også, at den, der i sin tid har sat dem her på her, måske har haft et lille problem med sin bits eller noget, fordi at den der skrue, som sidder der, også nogle af de andre, der ser sådan lidt træls ud. Men nu vil jeg lige prøve at se, om jeg kan få dem der pillet af. Og så lige se, om jeg kan rette den der ud dernede, som er lidt bøjet i. Der vil så se en af de andre, som er lidt bøjet, fordi at så har jeg sådan en dejlig stak af sådan nogen, jeg kan bruge til noget på et eller andet tidspunkt. Og jeg har faktisk en rigtig god idé til det. Måske. 4 gange 20 og 3,5 gange 30 og 4 gange 25, der var der ikke mange af. Og 4 gange 30. Og 3,5 gange 35. 5 gange 50. 5 gange 60. Og flere 5 gange 60. Ikke nogen.
at der er 4 gange 40. Og nu er jeg måske bare snart til at skrive mig en huskeseddel, fordi at, jeg skal da vist snart ud og købe nogle flere skruer, tror jeg. Men nu vil jeg så lige prøve at se, om jeg ikke kan få lidt styr på nogle af de her skruer her, fordi nu er jeg prøve at se, om jeg ikke, at det måske kunne lade sig gøre for mig, at alle de her kasser her, de kunne stoppes ned i den her kasse her. Nu har jeg lige fundet ud af, at det måske ville være smart, hvis jeg havde lavet den her kasse her, ligesom 1,5-2 cm bredere, fordi så kunne de der kasser sådan lidt nemmere at være her. Nu kan de faktisk alle sammen være hernede, men nu er det så ikke meningen, at de skulle være i den her kasse, fordi at inde i den anden ende af værkstedet, der har jeg sådan en fin reol på alt sådan noget, det skulle stå i, men den har jeg så heller ikke lige fået ryddet op i nu. Og nu fik jeg også styr på det der. Og nu fik jeg skrevet noget seddel med for nogle skruer, jeg skal have købt. Au! Så skal jeg så have pillet ved min gearingssav, som jeg så har fundet, som står hernede på gulvet nu. Og har den der nye klingesæt i, men der ved jeg så på forhånd, at det har et lille problem. Hvis I skulle få den samme geniale idé som mig, at bruge sådan en borerundsav her til at smide alle mulige mærkelige ting og sager ovenpå, så lad være, fordi at nu har jeg været så heldig at tabe en stor spændeskive ned her oven ved klingen her, og så få den til at sidde fast til den her sugeskærm her. Og det er en bøvl, fordi der er næsten ingen plads herinde. Men nu fik jeg den derud, så nu skal jeg bare det hele samlet igen. Hey! Nu kommer man måske alligevel noget bare lidt godt ud af, at jeg tabte den spændingsskib. Nu har jeg lige fundet ud af, at den her slange her, som sidder herinde under, den er helt fyldt op. Så det er måske derfor, at det her udsugningsværk har det virket sådan lidt mystisk den sidste gang, jeg brugte den. Sådan! Nu sker det ikke igen. Problemløst. Ja, så har jeg så bare lige et nyt problem her. Nu sagde han så, det var et problem, men det er det sådan set ikke, fordi det er bare sådan en lille opgave af alle mulige andre, man kommer ud for, når man går og roder med alle mulige skrammel. Fordi nu har jeg købt sådan en fin, daily ny klinge her til min gearingssav. Og nu er der måske nogen, der kan se, hvad det her det går ud på, fordi at det her det er sådan gammel. Og den er sådan ligesom lidt kortere end den der. Og jeg vidste godt, at jeg ville få det der problem, fordi at af en eller anden mystisk grund, så har jeg været så heldig at købe sådan en gearingssav der, som det næsten er umuligt at finde sådan en klinge til, så den passer i længden. Så så må jeg så lige lege lidt med det her. Og nu er det ikke så svært, fordi at som man måske kan se, så har jeg så gjort det her trick før, fordi at den gang, som sad her i, har sådan en lille bitte hak her. Den var så lavet på lidt en anden måde. Den her, den så lavet sådan, at jeg kun behøver så kort noget af den ind inden på den, fordi at nu vil jeg så lige få den her lagt her ovenpå, og så for at mærke af herhen i den anden ende her, og få boret lidt huller og sådan lidt der, så burde det ikke være så svært. Men det første, jeg skal gøre, det er lige at have pillet plastik af den her, og så have så det her olieværk af, som sidder her på, fordi hvis jeg ikke gør det, så er de første par gange, jeg skal save med det her skrammel her. Så bliver det med min bøvl. Ja. Næsten ligesom at få en ny sav. Og det vigtigste er, at
Nu kan den save lige igen. Det kunne den nemlig ikke før. Og så der så stod og rodet med den her, så fandt jeg så ud af noget, som jeg overhovedet ikke havde opdaget før, nemlig at det her drejefis, som er her, var der lige pludselig blevet seriøst meget slør i. Og det er så fordi, at måske at den her Myrtec, som sidder her inde under, er ved at gå løs. Og noget andet, som jeg også fandt ud af, det var, at håndtaget her faktisk var ved at sidde løs med de her to bolde her også, men så leger jeg lige med min Umbraco-nøgle, så hjælp det. Gevaldig møg. Og nu kan jeg se, klokken er ved at være 5. Så nu kommer det ikke til at ske mere i dag. Så det er jo det.